Hej og velkommen til denne introvideo omkring vores helt nye medlemsklub, som er en online medlemsklub til dig, der er selvstændig og gerne vil komme fri af teknikbøvlet. Og jeg vil lige starte med at sige, og trommevirvel for det, vi har endelig landet det rigtige navn. Vi har jo egentlig startet med IT og SoMe-arkivet, som lyder lidt som en tør kiks. Så har vi haft nogle meningsmålinger ude, og der er kommet nogle rigtig gode bud, men de er ligesom ikke rigtig landet. Og det skal det bare. Det skal føles godt og trygt. Og det gør det nu, fordi så sidder jeg på et kald, og der er en hel masse ord, vi sidder og snakker, og faktisk om medlemsklubben, og hvad den kan for denne her kommende medlem. Og, og som hun siger, Sandra, det skulle være nemt online. Og bingo, så er der bare et eller andet, der faldt rigtig godt lige i min mave. Nemt online, klubben. Vi gør IT og SoMe lettere sammen. Så der har du den. Der har du simpelthen navnet og slogan til vores klub. Og her i dag, der skal jeg altså lige fortælle dig lidt om, hvad det er, hvad klubben kan tilbyde af hjælp til dig. Fordi det er dig, der er selvstændig, og det er dig, der har rigtig travlt. Og er der noget, der kan bremse en online forretning, eller en plan, et projekt, en lancering, så er det teknik. Og det er uanset om det er på de sociale medier, om det er en app til sociale medier, eller om det er din hjemmeside. Det kan være, at du skal have et automatiseret nyhedsbrev ud. Det kan være, at det er noget på Zoom, der ikke virker. Det kan være noget i Canva. Hvis du forestiller alt den teknik og IT og programmer, applikationer, alt det du rører ved. Og så er der bare noget, der driller en gang imellem. Alt det her, det samler vi inde i en klub, hvor vi kan få, eller hvor ikke vi alle sammen, du kan, og andre medlemmer kan få hjælp. Og det er lige præcis det, der er hele kernen omkring den online. Og nu har jeg lige nogle noter her på skærmen, fordi jeg vil godt sikre mig, at jeg får det hele med, fordi der er rigtig meget fedt at hente herinde. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg er Sandra, din IT og SoMe buddy, og driver virksomheden VDGL sammen med min ægtefælle Henrik. Og han er virtuel assistent i vores foretagende. Han er rigtig meget bag kulissen og sidder med de opgaver, hvor kunderne ikke behøver at være med. Ja, frie hænder, det er dejligt. Vi har rigeligt at bruge vores tid til, ikke? Nå, men vi hjælper altså soloselvstændige med at komme fri af teknikbøvlet, opsætning af de her online forretning, IT og sociale mediesupport. Og det, der er vores fokus, det er simpelthen at hjælpe selvstændige ud i den her tekniske barriere eller bremseklods, om man vil, så de kan få en solid online forretning og skabe vækst. Ja, og tilbage til klubben. Det er jo sådan, at vi ikke går helt online med klubben endnu, og det er simpelthen fordi, at vi vil gerne sikre os, at når du kommer ind som medlem, at der er noget at tage fat i, noget konkret, noget lækkert, og det kan være 5% af det, du kan bruge, det kan også være 100% af det, du kan bruge, men der skal ikke være Thomas, en ekodal derinde af tomhed. Så vi er ved at lægge det sidste på plads derinde, eller op, som det hedder. Der er en god struktur og opsætning derinde, og det er det, vi gerne vil skabe, så det er lidt overskueligt at komme ind. Der, hvor vi helt konkret giver dig noget, det er, hvor du får undervisning, der er sparring, der er Q&A's, der er konkrete løsninger, altså support, hvor du simpelthen får hjælp til noget konkret. Der er visuel gennemgang, og når jeg siger visuel gennemgang, kan det godt mindes lidt om undervisning, men visuel gennemgang er også, hvor vi sidder faktisk, ligesom en lille bitte online workshop, hvor vi siger, nu tager vi fat i den her applikation. Lad os tage en der er faktisk blevet efterspurgt, Zoom. Opsætning i den online del af Zoom, alt den, hvordan indstillingerne er. Hvordan er det egentlig, det skal være opstillet? Jamen, så kan vi tage det, der hedder en visuel gennemgang, at jeg går igennem, og så siger, så skal jeg have det sat op, og det så op, klik der, I altså med, det er fint, godt, så fortsætter vi. Fortsætter det, og I så bare i nogle af de programmer og applikationer, du bruger, kunne det ikke være fedt at få hjælp til det. Og så i et tålmodigt og tydeligt sprog, for tålmodig hastighed, og uden den der virkelig dybe underlige teknisk jargon, rigtig mange teknikere sidder med, hvor man tænker, hvad er det egentlig, det her betyder? Det skal være noget, du kan konkret få en løsning og tænke, yes mand, jeg er kommet videre, nu kan jeg komme ud over stepperne med min forretning. Fordi det handler om, det er, at vi skal skabe en forretning. Og hvorfor er det egentlig, at vi skaber den her klub nu? Vi skaber jo også videre i vores forretning, det gør vi hele tiden, det skal vi jo alle sammen have i gang i hjulene. Og i lang tid har vi jo kørt de her IT- og SoMe-sparringer inde i Facebook-gruppen Kom Fri af Teknikbøvlet, som jo lige er reduceret til kun hver 14. dag. Og det har faktisk givet os indsigt i, at der er en efterspørgsel på netop det, vi gav derinde.
emnebaseret, temabaseret visuel gennemgang, undervisninger, konkrete, noget support. Ikke så meget support, men der var løsninger. Til gengæld herover i den nye klub vil der være meget mere i forhold til det, mange vil kalde support. Det er selvfølgelig ikke en support, det kan man ikke skabe i en medlemsklub, men det vil være der henad. Og så vil det også være en billigere løsning for mange. Fordi det kan være lige det der flueben, du mangler, eller lige det der fancy ting, du lige mangler, til at gøre det lidt mere lækkert med, det kan være de content, du skal ud med. Men det bliver emnebaseret. Der bliver temaer derinde. Når jeg siger emner, så betyder det, så er det sådan en enkelt gang, hvor vi lige tager fat i det, og så kan det være, at det kommer igen senere. Og så er der temaer. Tema betyder, at vi så fat i et emne i en hel måned. Så vi simpelthen kommer rigtig godt igennem. Det kunne for eksempel være hele opsætning af Facebook, eller opsætning, altså ikke login af det, men hvordan du sætter det op i forhold til at køre det med din business, hvad de værktøjer med sig tilbyder. Det kan også være Instagram, det kan være noget på Canva, Zoom, som vi var inde på før. Alle verdens ting derinde. Der kommer også spørgerunder, hvor du skal sidde med et eller andet, det er kun dig, der sidder med det, og du tænker, altså jeg bliver vanvittig, jeg kan ikke komme videre. Nu går jeg lige over i det her, hedder det Net Online Klubben, og så går jeg lige ind og spørger om det her. Det kan være inde i fælles forummet, og når man stiller spørgsmål derinde, så vil det være, hvor jeg kommer ind og svarer på det, og Henrik så vil det også svare, men der vil det også være, hvor vi simpelthen tager de her emner op, som en slags Q&A, kan man sige. Der er blevet spurgt om det her, jamen det er sådan og sådan og sådan. Og det er sindssygt vigtigt, fordi det er lige præcis her, at du kan komme så meget videre i din forretning, især hvis det er noget, der virkelig bremser dig. Og vi kan ikke blive ved med at gøre det gratis. Så derfor har vi skabt denne her medlemsklub nu. Vi alle sammen skal have en forretning, der spænder guld, og i stedet for at give hele pakken væk. Vi har stadig vores Komfri og Teknikblod, vores Facebook-gruppe med vores Q&A-sparringer derovre. Men alt det, man kan sige, creme de la creme, vi havde det over, vi flyttet over i klubben her. Og så er der nogen, der tænker, så du skal tjene penge. Ja, vi skal tjene penge, og det er ærligt om at sige, at vi har en forretning. Vi kan ikke sidde og bruge vores tid på hele tiden at gøre ting gratis. Altså det spænder vi ikke guld af. Så ligesom din forretning også skal leve. Så, men hvis jeg lige sådan kort riste op, så har jeg sådan en opridsning her. Jamen, klubben bliver stedet, hvor du får forløbende undervisning, sparring, guides, konkrete løsninger, visuelle gennemgang, forklaringer, meninger i et tydeligt sprog. Det er Q&A's, det er hjælp, der rykker dig, fordi du kan få det her teknik ind under hænderne, så du faktisk kan gå ud og spare måske både tid og økonomi i din business. Det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne gøre en reel forskel for din online forretning. I forhold til at få den her teknikhjælp, som måske man sidder og googler sig frem til, eller ser video efter video, eller tilmelder sig der en eller anden freebie, eller måske også køber et kursus, som man ikke får se, fordi det går alt for stærkt, og der ikke er, hey Sandra, du sagde lige, og så kan jeg lige svare. Enten på den ene eller den anden måde. Det er jo også steder, hvor du kan have et fedt netværk, der kan være måske en mulighed for at få en kunde eller et samarbejde op at køre her, sparringsgrupper og så videre. Så, og det, der er vigtigst, det er, at det er lavpraktisk. Det er ikke sådan højforkromede IT-løsninger. Det er altså helt dernede, hvor vi tænker, at vi alle sammen vi sidder med de her kasketter på, og vi skal altså ikke bare sidde og bremse. Vi synes jo, det er nemt, fordi vi kan det, men vi ser virkelig, virkelig mange, som bliver bremset og tænker, så skal det også være lige meget. Måske skal jeg bare ikke være selvstændig, fordi nu har jeg brugt et halvt år på at få den der funnel op at køre, og nej, jeg er ikke kommet i gang med nyhedsbrev endnu, og jeg har måske sendt en, og det er et halvt år siden, og det er altså lidt bøvlet. Lad os tage fat i det sammen. Vi vil gerne have de første 100 med ombord, og rigtig godt med ombord, fordi det er en klub, som kommer til at udvikle sig. Der vil komme så meget nyt derinde. Altså forestil dig bare om et år, hvor meget der kan ligge derinde, og så kan det gå sådan, skal jeg kunne alt det? Nej, du skal nemlig ikke kunne det hele. Du skal kun suge det til dig, som du skal bruge. Og så vil det være løbende udskiftning, fordi at IT-verdenen faktisk bevæger sig så vanvittigt hurtigt. Altså, hvor mange gange har Instagram ikke skiftet rundt på knapperne her og der i løbet af de sidste par måneder. Det er fuldstændig crazy. Det er faktisk svært at lave et online kursus, fordi så sidder knapperne forkert, når man så har solgt det her kursus, og så er balladen der. Du har solgt mig noget, der er for gammelt. Altså, forstå mig ret. Du får det live, som tingene er lige nu og her. Og det er det, der er fedt med klubben. Når vi så er kommet godt i gang, så begynder vi at kigge på, jamen, er det tid til at lukke den næste pulje ind? Og det kan være 20 eller 50 eller de næste 100, der kommer ind. Så vi tager det stille og roligt. Vi har ikke noget hastværk omkring det her, men vi har maks fokus på, at vi har det her til, at du kan virkelig føle dig tryg
at få den hjælp, som du måske sidder og higer efter. Jeg sad lige og tænkte på, om der var noget konkret, jeg lige kunne komme med, men altså, hvis vi nu kigger ind i noget af det, vi har haft, og hvad der er efterspørgsel, jamen det har jo været for eksempel, jamen hvordan kan jeg gå ind i Canva for eksempel og skabe en karusel til Instagram på en nemmere måde, end at skal sidde og gøre det, som den her person nu har gjort det, som kunne virke, altså det er nemme tips til at komme hurtigere i mål med det, man egentlig skal ud med. Hvordan kan jeg bruge AI? Det kan både være inde i Canva, men det kan jo også være ChatGPT. Altså det er alverdens ting, vi kommer at være fat i. Hvordan får jeg tekster på mine reels og mine stories, eller mine videoer generelt? Nu ved jeg ikke, hvilken platform du sidder på. Vi sidder på sidste maj jo, men det kan sagtens være. Jamen, jeg vil gerne have sat, hvis der er fælles forum om, og der er nok i forhold til sin, jeg vil gerne vide, hvordan jeg sætter automation op på sådan en Simpleo, eller noget helt tredje. Så det er altså steder, hvor du simpelthen kan få hjælp formater, og det helt lav basic kan jo også være, det er nogle, du finder derinde som PDF-fil, hvor du tænker, fedt mand, der er lige 10 punkter her, jeg kan bruge til at gøre min Instagram super fed. Og så forståelsen af det, du sidder med, er sindssygt vigtigt for, at jeg bringer det budskab videre til dig. Så det ikke er bare et eller andet. Selvfølgelig er der noget, der hedder one-times opsætning, altså en engangsopsætning. Det er måske ikke så relevant, at man skal sidde og vide en masse om det. Men nogle gange er det altså ret fedt, at man ved, hvorfor sker det her? Hvordan hænger det her egentlig sammen? Og det er den forklaring, jeg også skal give dig. Så det giver mening, uden at det skal være totalt kryptisk teknisk. Og er der noget, hvor man tænker, det forstår jeg ikke en skid af, så skal man endelig spørge igen. Og undskyld, hvis jeg bander, altså jeg er jo mig, jeg er humørbomber, jeg har arme og ben, og ja, sådan er jeg, hvis du ikke kender mig. Så jeg har lavet en vigtig en her. Du skal ikke lære det hele. Du skal kun tage det til dig, det giver mening i din forretning og hos dig. Det er det, der er vigtigt. Så har jeg skrevet her, hvordan du kan præge klubben. Jamen, du kan foreslå emner. Du kan være med aktiv live. Alt det, du overhovedet kan. Du kan stille spørgsmål, både live, inde i forummet, så man kan påvirke det indhold, der faktisk kommer. Og det vil sige, jo flere der er om at sige, jamen jeg vil gerne høre noget om det og det emne, og jo flere der er der, så tager vi selvfølgelig fat i det emne. Men hvis du nu tænker, at der er et eller andet, du godt vil have en sparring på, du har et online kursus, du skal ud med, så kan du bruge det her forum og fællesrum, både det, hvor man kan skrive online i et fælles forum, det giver mening, når man kommer ind, eller på vores live, så ser jeg Q&A, så siger jeg kunne godt tænke mig at spørge ud i forummet her, jeg har brug for et navn til mit online kursus. Jeg kan simpelthen ikke navnsætte det. Kan I hjælpe mig? Så brug det som en slags meningsmåling også. Så den mulighed er der også. Så det bliver et stort fællesskab, et godt, stærkt netværk, hvor vi alle sammen har samme mål. Vi vil ud over stepper med vores forretning. Vi alle sammen har samme mål i forhold til, og den der teknik, det skal i hvert fald ikke være den, der afgør, om vi skal have en online forretning. Og så er den vigtige. Ja, prisen, ved du hvad, det er simpelthen så no-brainer, det er hjerne. Det er simpelthen hjerne eller andet, jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige der, men det er fuldstændig skørt. Det er crazy, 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 fordi vi skal i gang med klubben, og vi har været ude og researche og analysere, hvad skal vi tage for det her. Ja, der spurgte ChatGPT jo, og vi er ikke helt enige med. Men frem til den 31. 12. 2025, der kan du komme med for 77 kroner x moms. For 77 kroner x moms, og du hørte rigtigt, det er billigt. Der er lidt derinde nu, men du er også med til at sætte præg på, du er med til at sætte det i gang. Men den her pris, hvis du bliver ved med at være medlem, er en for evig pris. Den stopper ikke. Den stopper, hvis du melder dig ud, og så fra 1. januar, hvis du først melder dig ind der igen, så hedder prisen altså 247 x moms plus moms. Fordi dig, der sidder derude som selvstændig, som spirende selvstændig, som skal ud over stepperne med din forretning. Jeg har et kæmpe brændende hjerte for at hjælpe, og jeg vil gerne hjælpe flere på én gang. Og derfor kan vi løfte den økonomiske byrde sammen ved at oprette en medlemsklub og gøre det i fællesskab. Så det er faktisk ordene for i dag. Jeg skal lige tjekke det hele er med. Ja, det er faktisk det, jeg vil sige. Jeg vil sige tusind tak, fordi du var med. Vil du være medlem, så kommer der snart, der bliver simpelthen sendt link ud. Det kommer også til at blive larme derude jo. En masse larm, selvfølgelig gør vi det. Og så kunne det være fedt at have dig med fra starten af. Virkelig fedt. Og vi kan få lov til at gøre en forskel for din forretning. Og vi kan gøre det sammen. Kom fri os teknikbøvlet. Vi hjælper dig videre.